Jeg har glædet mig så ufatteligt meget til at skulle optage den her video i dag. Og ved I hvorfor jeg har det? Det er selvfølgelig fordi vi skal lave noget endnu mere kongerne. Det er ikke kongerne i Premier League, Jesus Christ. Jeg er fucking... Goddammit, det gik lige så godt. Og så skulle jeg til at sige kongerne i Premier League. Jeg nailede lige den intro ind. Ved du hvad, vi beholder det bare. Det jeg prøvede at sige, det var, at vi skal lave Drukbass Adventure. Let's go. Som I kan se her, så er vi inde på holdet. Vi mangler at opgradere to spillere. To spillere, boys. Og, ikke langt med det, Drukba har allerede et... Altså, vi har et point ekstra liggende i overskud fra sidste episode. Det vil sige, at vi faktisk kun scorer. Vi scorer tre mål. Der er tre mål tilbage. Så er vi opgraderet fuldt. Det er fuldstændig sindssygt. Prøv lige at se, hvor vildt holdet er også. Altså, det er vildt at tænke på, hvor langt vi faktisk er nået. Tag i betragtning af, at i episode 1 sad jeg og var virkelig pissed over, at jeg havde valgt at lave sådan en dum idé, som at skulle sidde og spille med bronzehold i Division Rivals, og nu er holdet bare sindssygt. Så ja, altså legit, jeg tænker ikke, der er så meget andet for, end vi selvfølgelig bare skal ind og spille den første kamp i, hvad der potentielt kunne blive den sidste episode. Inden vi går helt i gang med videoen, så skal det lige hurtigt siges, at JK og jeg, som I måske allerede har set, har udgivet vores aller første relevant podcast merch nogensinde. Det er en relevant podcast musemåtte, som er enormt stor. I kan også bare se målene her. 90 cm lang, legit næsten en meter lang. Så der er masser af plads til, du kan lægge både din tastatur og din mus på. Jeg synes selv, at den er, og det er ikke, at det er straight up, det er ikke, trust me, det er ikke noget, jeg siger bare fordi jeg skal. Jeg synes, den er så vanvittigt fed. Så kald det ananas jern juice alligevel. Jeg synes, den er virkelig, virkelig fed. Designet er perfekt. Jeg har set den in real life også. Kvaliteten er fantastisk. Så ja, der er link til direkte til den her mus, må I gå ned og købe nede i beskrivelsen. Ellers så kan jeg bare gå ind på jokomerch.dk og finde den der. Så ja, jeg håber virkelig at se så mange af jer som muligt støtte op omkring det her, fordi det er lidt en chance, vi tager. Se om der er noget, der er, hvad kan man sige, så det er om der er stemning for ligesom noget relevant podcast merch. Og man kan sige, hvis stemning er der, jamen så kan det være, der kommer med i fremtiden. Så ja, håber at se så mange af jer støtte op som muligt. Men anyways, sorry for lige at lave det her lille selvpromoveret indslag. Lad os bare komme i gang med videoen. Og i dagens første kamp skal vi møde, oh my days, et vanvittigt hold, det der. Han har CR7, 99 radar foran, oh my god, er du galt hold. Jeg gad godt have det der hold der, det ser fuldstændig vanvittigt ud, 196 rated. Ja, det er hold da kæft, man, det bliver vildt der. Adama Traoré, der var en lille, oh, en lille borrow, ja, vi kommer sgu ind. Hvem har vi ind over der? Det var ikke der, jeg sådan prøvede at lægge den, men okay, Mason Mount samler op i stedet for. Udefra, Mason Mount, en basse, han laver my fucking guy, Mason Mount, get in. Hvis, se, jeg plejer altid at sige, at vi skal se målet igen, men det bliver altid sprunget over. Ja, det gjorde det også der, for fuck's sake. Nå, men godt mål. Og så kører vi lige her en lille, ja, der skulle egentlig have været mere fart på den der, men okay, Luke Shaw, han kører bare endnu. Hvem har vi inde på midten? Det har vi Mason Mount, kommer ind i feltet, og der skulle have været mål der, men okay. Det er måske ikke den bedste idé at satse på den der. Øj, det er en god aflevering, og så ser han ham sikkert ind over, ja, lige præcis. Stærkt Hugo Lloris, stærkt det der. Ej, havde han da læst? Hvor det er vigtigt, hvis han... hold da kæft, det gik stærkt lige pludselig, det der. Hold da op. Han havde altså en god mulighed for at spille ham fri helt ude på højre kanten i stedet for. Det skal jeg være rimelig glad for, at han ikke gjorde det. Shit. Oh no. Og det er godt spillet. Come on. Var det godt taget af Hugo Lloris i første omgang. Okay, godt reddet. Okay, hvad laver han der? Hvem har vi der? Didier Drogba! En god mulighed ellers. Og så kører vi. Ja tak, Luke Shaw, han er løbet på kanten. Vi har ikke rigtig nogen med indover. Kommer måske lige her. Og den kommer til Nicola Pepe. Jeg tænkte på, at vi gør det til 2-0 der. Lige sidste mulighed. Tiden er egentlig gået, men vi tager den med. Vi klager ikke. Drogba kommer ind. Det, hvorfor står han så langt tilbage i feltet, Drogba? Hvorfor er det, han ikke kommer ind på de rigtige... Jeg synes, det er nogle dumme løbentarer, Drogba. Han har gjort det hele første halvdagen indtil videre. Jeg har haft mange af de der, hvor jeg lige kan slå indlægget, og så står han bare sådan... Jeg ved ikke, om han er klar over, at han er min angriber, og det er ham, jeg skal have til at score min mål. Men we move. Oh my god, de der Drogba! Det var en gylden mulighed. Jeg blev lidt for meget i tvivl om, hvad jeg skulle have gjort, da den kunne have fået så meget mere ud af, mand. Jeg havde læst den endda. Når ikke at komme helt op på ham.
spiller han altså godt rundt her. Min modstander, ja, han spiller den eddermame godt rundt. Shit, så får Ronaldo bassen. Han har virkelig, virkelig presset på her. Han har ikke rigtig kunne lukke ordentligt ned for ham. Så det er fair nok, han får målet. Den tager vi der lige med. Ja tak. Adama Traoré er i dybden her. Og løber ind til højre benet. Og pff, hvordan scorede vi der? Okay, det er så også rigtig, rigtig heldigt, det der mål der. Men ved du hvad? Vi tager det, fordi jeg ved, på et tidspunkt kommer det også til at ramme os. Så vi tager det bare, når vi kan. Jeg ved honestly ikke engang, hvordan det går ind. Jeg føler, at jeg var alt for tæt på målmanden. Det er okay. Jeg havde ikke været tilfreds, hvis det var mig, der var gået ind på det der i hvert fald. Altså, han løber der. Jeg kan ikke nå ned til ham. Jeg er alt for lang tid om at skifte spiller. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at styre? Oh my god. Okay, jeg sagde jo netop lige, at vi nok skulle blive ramt af noget bullshit. Jeg kunne legit ikke få lov til at styre den spiller, som jeg gerne ville. Hele det der angreb. Det er godt nok et frustrerende mål at lukke ind. Oj. Sidste mulighed. Drogba? Ja, seriøst. Flat dommer. Oh, nej. This ain't happening. Not on my watch. Okay, så bliver vi også flat af. Jesus Christ. Den her kamphacker, no joke, er den absolut med længder værste kamp, Drogba har spillet for os i hele serien. Og det er ikke engang tæt. 7,2 rating. Han havde et enkelt assist. Okay, fair nok. Men han havde to afslutninger. Normalt plejer han sådan 15. Hvad er han virkelig lidt nu 23? Okay, fuld, really? 16-23 vellykket driblinger er så måske meget mere passende. Jeg mistede virkelig bolden så ofte med Drogba. Han var godt nok... Ja, wow, jeg ved ikke helt sådan... Jeg føler, han var virkelig... Han var virkelig usynlig i den her kamp her. Drogba plejer altid at være sådan... Ham, der altid carrier os. Det er måske så også bare et bevis på, at vi begynder at få bedre spillere. At det ikke er Drogba, der skal gøre helt arbejdet selv, men alligevel... Det var jo godt nok... Ja, det var en utroligt skuffende kamp, det her. Jeg tror legit sådan, no joke, den værste kamp, jeg spillede hele serien so far. Og ja, hvad der føltes som første gang i rigtig, rigtig lang tid, så skal vi ikke engang lave en upgrade. Vi skal legit ikke have en opgradering. Og endda, vi mangler kun ét mål. Altså, prøv at overvise, hvis vi går en hel episode igennem, nu scorer den mål. Det ville også være lidt antiklimatisk, men... Ja. Yeah. I mean, der er ikke så meget for. Jeg tror sgu egentlig bare, vi er nødt til at vinde i næste kamp. Vi skal... Vi skal rejse os efter den skubbelse fra kampen før. Og i den kamp, der møder vi et rimelig decent hold. Fair play. Lidt forskellige spillere rundt omkring. Ikke det helt store at sige. Nok et hold, vi burde kunne slå. Drogba, udefra. What? Han hammer den der op på stolpen. Sikke et mål, det havde været ellers. Okay. Så kommer han så igennem alt for lidt. Det er en aflevering i dybden. Altså, hvad skal jeg gøre der? Nå, godt taget, Luis. Drogba her. Får den her. Over til højre benet. Drogba, det var så tæt på det der. Jo, ved du hvad, vi tager den med. Okay, det er meget heldigt, det der. Vi tager det korte hjørne, Drogba, hvis han ikke tog... Legit, hvad sker der for Drogba den her episode her? Jeg aner ikke, hvad han laver. Jeg tager et enkelt lille træk, og manden han vælger bare at skubbe bolden 40 meter længere frem. Altså, hold nu op. Mason Mount med hjørnsparket ligger sådan halvfarligt, men så alligevel ikke. Mason Mount igen. Hvem har vi der? Helt bagerst. Oj, sikke. I et hovedspil alligevel, der er Tomacucic. Ej, okay. Hvis han scorer der... Hej, hvor er det her så til grin. My guy scorer på, at jeg takler ham. Man bliver så træt. Kom on, Drogba. Afslutningen der mangler simpelthen bare så meget mere skarphed, altså. Det er utroligt. Oh my god, ikke igen. Altså, hvad er det her for et spil? Nicolas Pepe? Vi tager det. Må jeg så lige spørge? Hvorfor står Nicolas Pepe, min højre kant,
ind i feltet, og Drogba, min angriber, står ude på kanten. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men hele den her episode her har Drogba været piv-elendig. Og det er virkelig, ja, det er frustrerende, det frustrerer mig virkelig meget, fordi hvorfor står han ikke derinde? Han kunne score det mål der, goddammit. Det der Drogba, vender rundt, come on, Drogba, man, hvor er det sygt, hvor er det sygt det her. Drogba her, come on, Drogba, ja tak, endelig, Jesus Christ, det tog os en hel kamp, og så en time mere i den anden kamp, for Drogba endelig kunne finde, hvor nettet stod. Det så også et virkelig, virkelig godt mål, det må vi give ham, fair play, der kommer, der viser han, hvad han kan, det var også på tide. Ja tak, og så kører vi her, Adama Traoré, lille hurtig low driven. Jeg tror egentlig, jeg havde sat keeperen, det havde jeg så tydeligvis ikke. Ah, det er dårligt af mig, jeg ikke får med ud af den der. Sindssygt det der, se, de der Drogba. Prøv udefra, hvorfor ikke? Okay. Ja, vi satser. Dårligt. Dårligt lavet, og så alligevel, det er også rigtig dårligt lavet min modstander. Den der skal han have så meget med ud af, fordi jeg giver ham en gratis chance, fordi jeg forsvarer alt for dårligt der. Sindssygt AC. Ui, lige en sidste mulighed. Come on, prikke. Ja, okay, sidste mulighed til min modstander, så i stedet for, ja, det kan vi se. Stærkt det der, Davinson Sanchez. Og så bliver det vist også flot af, når vi kommer op på midten af banen. Okay, vi vinder 2-1 her, vi tager en sejr. Det gør vi da. Men hvordan har Drogba kun scoret 1 mål i 2 kampe? My man, selv i de til i starten af serien, hvor jeg tabte alle mine kampe, og sådan 15-3 eller hvad fanden det var, der scorede Drogba stadig bare mange mål. Men, og det, altså, wow, han har virkelig, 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 virkelig været elendig i den her episode her. Det er virkelig frustrerende, faktisk. Før jeg bare, jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive det, han har bare ikke, prøv at se, jeg har 15 skud. Og jeg kun 8 af dem rammer målet. Det forklarer måske meget om mit problem. Det har manglet skarphed. Virkelig meget skarphed i den her episode her. Det er selvfølgelig også min egen skyld. Jeg har heller ikke været på toppen lige i dag, men alligevel. Det er bare mærkeligt. Hvor fanden kom det lige fra? Oh well. En upgrade blev det selvfølgelig til trods alt. Og lad os bare sige, jeg har nok fundet noget af det bedste, vi overhovedet kan få. Jeg vil så godt sige med det samme. Han kommer ind og bliver med længder vores højst rated spillere på det her hold. Så ja, der er jo 2 valgmuligheder. Man kan sige, vi har målmanden, vi har en central midt. Vi kunne skifte begge 2 ud. Og jeg valgte at gå med, at vi skifter vores central midt ud. Så først og fremmest, farvel og tak til Ruben Neves. Han har faktisk gjort det fint for os, synes jeg. I forhold til, at han sjovt nok var sådan vores absolut med længde og lavest rated kort, så synes jeg egentlig, han har gjort det okay. Men ja, Ruben Neves, tak for nu. Og samtidig, byd velkommen til ingen mindre end Phil Foden i det her Path to Glory, som jeg stadig ikke ved helt præcis, hvad er. Men ja, 98 rated boys, 94 pace, 99 dribling, 96 skud, 97 aflevering, selv 89 fysik og 74 forsvar. Oh my days, et kort. Jeg så det her kort, og jeg så det kun kostede. Hvordan kostede det kort kun 70k? Jeg ved godt, at det nye FIFA kommer ud snart, men alligevel 70k for et 98 rated kort. Altså, det var bare kriminelt. Så ja, jeg tænkte, jeg havde faktisk råd til det, hvis jeg sådan solgte rigtig mange spillere fra min klub. Så det var jeg lige hurtigt ud at gøre. Bare sælge en masse af mine non-rare spillere. Og så fik jeg faktisk hurtigt råd til Phil Foden. Så det er crazy. Så ja, som I kan se, mine damer og herrer, vi har masser inde på holdet her. Og jeg glæder mig i forvejen til, at vi skulle spille næste episode. Lad mig bare hurtigt slå det fast. Men nu glæder mig da i hvert fald endnu mere, fordi hold nu kæft, et vildt kort. Det er selv 4-stjerne skills, 4-stjerne svagfod. Det er crazy. Men ja, som sagt, så bliver det fast i næste episode, vi skal bruge ham. Fordi for nu, så var det altså det for den her episode her. Så ja, vi får trods alt en enkelt upgrade. Vi mangler en enkelt upgrade endnu. Vi mangler 2 basser af Drogba, så er den i hus. Så forhåbentlig kan vi få det lukket i næste episode. Vi skal også til at få det gjort, fordi I mean, FIFA 22 udkommer sådan inden så længe, så skal han til at ske. Så ja, ud det er der så gerne at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I som er alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.